Hej alle sammen, og velkommen til Frumskortet. I dag der skal vi pakke kærestens hårblok op, så lad os se hvad hun har i sådan en kasse. Jeg er lidt spændt på at se hvad hun har fået den her gang. Ja. Yeah. Jamen lad os se hvad hun har i dyret, og så få åbnet kassen. Det er den anden side. Den anden side. Her. Så er det sådan der. Kan I så hun op og se, hvad vi laver? Hvad har vi der? Vi har simpelthen en... Oh, nej. Kan du genkende den der? Er ikke også den, du har? Den samme t-shirt, som jeg har. Bare din størrelse. Men hvad har det med hår at gøre? Det har noget at gøre med figurerne her. Ah, come on. Ej. Nå. Jeg har fået en figur med. Det er en Buffy. Titans vinyl figur. Med Buffy. Lige der er lidt der refleks i billedet. Oh, sådan der. Ja. Han er fandme grim. Han er ikke særlig køn. Står der om ham. Må se? Ja. Hvad med, at du har fået? Har du fået Spike? Og Spike, det er ham, der er lokeret her på siden. Derude til... Ja, det må så være højre på skærmen. Ja. Til venstre for os. Det vil samle dig helt hvid og sådan noget der. Buffy, der Vampire Slayer. Det er ikke fordi, jeg ser så meget Buffy. Nej, men han har blod i hele ansigtet. Det har han. Rigtig grim. Ja, han er rigtig grim. Rigtig klam. Hvad har du ellers fået? Nej, jeg har fået to! Hvad har du fået to af? Jeg har fået to t-shirts. Har du fået to t-shirts? Jeg har fået to t-shirts. Nice. Dem venter vi lige med. Ja, okay. Jeg tager lidt plastik her. Så har jeg fået... hvor kan man... Jeg rækker det ind over her. Hvad er det? Walking of Dead hvad? Ja, det ved jeg ikke. Decal. Prøv lige, jeg tror det er klistermærke. Det tror jeg også, eller et bogmærk. Det er umuligt, det er et bogmærk. Det er bare et klistermærke, kan du se her. Det er klistermærke. Det er klistermærke. Omridset er ham. Jeg tager det her lidt på den måske. Ja, det er lidt dog. Man kan lige skimpe på bagsiden her, hvis man lige har det svært at se her kameraet. Men der er lige omrids af figuren her. Så du har fået en Walking Dead sticker. Så han skal på den nye. Han skal sidde på computer. Og så er der en film med. Igen. En ny DVD. Ja, en ny DVD. Den går lidt kamera. Jeg gør det sådan her. Tuesday Kills Horror Block Presents in Association with Eli Roth. Der er endnu en gyser DVD af en eller anden art. Ja, med nogle små. Det er faktisk en serie det her. Med episoder. Den står der her bagpå. Det er spændende at se hvad det er. Sæson 1. Det er spændende at se hvad det er. Ja. Ja. Så det er gyseraften? Det er gyseraften på højeste pris. Og så er det selvfølgelig... Din Rick Moore? Magasin? Ja. Med gys og sjove sager. Alt relateret til horror. Mega godt. Skideblad. Så skideblad? Du mener CV-set? Yes. Jamen, det er nogle rigtig fede blade, dem her. Ingen tvivl om det. Det jeg godt kan lide ved dem, det er lige præcis, at der er historier bag nogle hele tiden artikler med forskellige historier om alt muligt. Hvordan filmene de blev lavet og sådan noget. Lige nok, ja. Og bag om filmen, og bag om hvor de har idéerne fra og sådan noget. Så. Nogle fede blade. Ingen tvivl om det. Hvad er en syg gyserfilm, er der en syg blad? Og hvad er det så? Jamen, så er der bare indholdsfortegnelsen, hvad yeah. Kassen indeholder. Og det var... Buffy the Vampire Slayer er månedens... Han har åbenbart en kaffekop der. Der står Kiss... Det er et eller andet. Det kan være, den ligger løs i kassen. Og så selvfølgelig så er der en bonus-t-shirt. Ja, bonus det kan også, den ligger ovenpå. Okay, så er bonus-t-shirt i også. Ja. Så. Skal vi se t-shirtsene? Yes. Fjern lige kassen her. Der er jo selvfølgelig det samme som
Fyrens. Så, vi får da lige skrive. Det er bonus t-shirten. Op her. Og? Og det er den t-shirt, der er forskellig fra kast. Det vil sige, dem der har fået en horrorblog også, som deres nabo, de har fået en. Det er ikke sikkert, at de har fået den t-shirt med som ekstra. Nej. Men det har de til gengæld med den der. Det har de med den her. Ja. Nå, det er den samme. I alle kasser. Den er da sej. Der står på det mærke. Shirt punch. Ja. A shirt skin crawl. Jeg prøver den op her. Her kommer mig. Kamera der. Sådan her, sæt nu. Den er da mega fed. Mit nye ansigt, må jeg få nys. Nå. Men det var det, der var i min. Ja. Hoverblok. Jamen, så er der ikke så meget andet at sige. Tak fordi I så med. Husk at abonnere, subscribe og hvad det ellers hedder. Ja. Så, tak fordi I så med. Hej, hej. I don't know.